Du kender det måske. Du har et helt rul af forskellige videoer, der skal laves og udgives, men du kan bare ikke komme i gang med det. Og det skal vi lige prøve at snakke om i den her episode i dag. Velkommen tilbage på kanalen. Mit navn er Anders Del Bertelsen, og jeg har været filmmaker nu i 10 år, og har lavet rapportage, reklame, men mest af alt YouTube, og det er nok det, jeg er allermest stolt af. Hvis man har prøvet at arbejde på YouTube med forskellige YouTuber, eller for den sags skyld prøve at bygge noget selv fra bunden af, så ved man, at consistency, som alle snakker om, det er monstervigtigt. Og med consistency kommer der mange udgivelser, og mange udgivelser, det skal jeg lige love for, der bliver hamret afsted her i Bixen. Fordi vi har lige nu en halvsnes kunder, og der bliver udgivet hver uge mellem 2 og 6 videoer, altså longform her på YouTube. Og de episoder, de bliver jo planlagt, de bliver tilrettelagt, og så bliver de forberedt, og så bliver de skudt, og så ryger de jo i postproduktion, og så bliver de udgivet. Der er ligesom et rul, som man bliver nødt til at have nogle forskellige systemer for at kunne håndtere, og især når der begynder at komme mange forskellige ting på samme tid, så er det bare pissevigtigt. Og du kan måske kende den der følelse, den kan jeg i hvert fald selv skrive meget under på, at jeg har slåsset en del med igennem min karriere. Det er, at hvis man kommer hjem med et projekt, hvor der ikke nødvendigvis lige ligger en hård, fast deadline på, hvornår den skal være færdig, og så kommer man til lige at skubbe det en lille bitte smule. Det kan jo for eksempel være et personligt projekt, man arbejder på, man måske kommer til at skubbe lidt, eller det kan være, at det er en kunde, som har en deadline, der ligger flere måneder ude i fremtiden. Og så kan man godt sådan sige, ja, okay, altså, vi sender jo halvdelen af fakturen nu, bum bum, det går jo nok, og yada yada, og så videre, så videre. Og så kommer man til at sidde på et tidspunkt og kigge i sin kalender og tænke, nej, jeg skal jo lige have klippet det der projekt. Og man magter det bare ikke. Og det er en af de ting, vi lige skal snakke lidt om her i den her episode i dag, fordi, guilty as charged. Episoden i dag, den er inspireret af en af mine favorit filmmaking YouTuber. Han minder meget om mig. Vi laver næsten det samme, og så bare nærmest overhovedet ikke. Han hedder Luke Forsyth. Klart et instant subscribe, hvis du gerne vil være rapportagefotograf eller dokumentarist filmmaker her i Danmark. Han er pissefed og meget federe end mig. Og der var en af hans episoder, der virkelig bare resonerede med mig, og det var det her med at get it done. Og get it done, eller få den ordnet dødt på dansk, det er en af de ting, som i hvert fald for sådan en type som mig, som står lidt højt i tænding, det kan være nogle gange, at man kommer til at udskyde det, og så bliver det bare rigtig træls. Og jeg bliver nødt til at komme med et helt konkret eksempel her, fordi for nu, jamen hvad er det næsten, 8 år siden, der lavede jeg et projekt, som var et dokumentarprojekt, hvor jeg var i Nepal. Super fed tur. Vloggede hele lortet. Du kan se det her på YouTube-kanalen, hvis du søger efter Nepal-eventyr eller sådan noget. Altså, en af de vildeste oplevelser i mit liv. Men det, der også lige var, det var, at vi skulle også skyde en dokumentar. Og faktisk min første dokumentar nogensinde, og husk nu på, hvis du finder den her på YouTube-kanalen, så var den, eller er den, 7-8 år gammel, så du ved. Der er sket lidt på teknikken, og på finesserne og know-howen, og også på udstyret, så ikke døm mig, når du ser det. Men der var ligesom et projekt, som jeg skød hen over en hel måned, altså vi var en måned afsted i Nepal, hvor vi filmede hver dag. Og det var mit første projekt. Det var monsterhårdt. Altså dødsens hårdt. Og jeg daily vloggede på det tidspunkt. Så jeg filmede både til vloggen og til dokumentaren hver eneste dag. Det var rough. Jeg fatter... altså nogle gange, når jeg kigger tilbage på sådan min karriere, jeg fatter ikke, hvordan jeg gjorde det. Og jeg fatter ikke, hvordan folk de vlogger i dag. Altså jeg fatter ikke, hvor er det, at I, hvor finder I tiden henne? Jeg forstår det ikke. Og det kan være, at jeg er ved at blive boomer. Eller er boomer, og ikke lige kan gennemskue det, men jeg synes bare, det er så vildt, når jeg kigger tilbage. Og der kommer jeg jo hjem.
Jeg havde filmet hele projektet på et 5D Mark III. På det tidspunkt et fedt nok kamera. Fed nok Color Science. Altså, det er jo Canon. Kom hjem med et projekt. Filmede alt på det kamera. Og det går op for mig, da jeg kommer hjem med materialet, at alle interviewsene, vi har lavet ude i bjergene, der er rundt omkring i Nepal, der, at der taler alle dem, vi har interviewet, jo nepalesisk. De snakker jo ikke engelsk. Det ramte mig altså som en tsunami af altså overspringshandlinger, da jeg skulle til at gøre det der projekt klar til, at det skulle klippes, fordi jeg bare, jeg sad bare og sådan tænkte, hvordan fanden, jeg ved jo ikke, hvad de siger. Alle de her ting, de skal jo oversættes, før vi overhovedet kan komme videre med det. Og jeg ved ikke, hvor inde i min noob filmmaker brain, at jeg ikke havde sådan tænkt, at det er jo fuldstændig sygt, når vi kommer hjem. Alle de her 30 timers interviews, eller hvor meget, jeg kan seriøst ikke huske, hvor meget der var så meget. Det skal jo ordnes. Og der var ikke nogen hård deadline på det projekt. Og jeg kan bare huske, at på et tidspunkt, da jeg ligesom får den der fjerde sådan rykker-mail fra kunden, der sådan ellers var, de var bare sådan pisse søde og totalt overbærende og sådan noget der, hvor jeg skriver til dem sådan, okay guys, prøv lige at høre, nu har jeg siddet med projektet og sådan noget, og jeg har prøvet sådan at line det op alt efter, hvordan jeg kunne huske i forhold til vores noter, hvad var det folk sagde, og så havde jeg ligesom fået lagt det ind i et projekt, og ligesom fået en eller anden form for struktur på det, og ligesom fået dannet en eller anden overblik over, hvordan sådan episoden den ligesom skulle laves. Og jeg kan bare, altså jeg siger jer, mand, jeg siger, da det så bare kommer tilbage fra at blive oversat, altså, så er alt det, der er blevet oversat, det er forkert. Altså, det er bare sådan for sit, det var et projekt, hvor alt gik galt. Alt var fedt ude på location. Altså, det var monsterfedt. Største eventyr i mit liv, tror jeg. En af de største i hvert fald. Og så da det kom hjem, alt blev bare, altså, det blev frygteligt. Altså, fordi, at, som jeg sagde her, ja, alt røg ud til oversættelse hos nogle eksterne. Det kom tilbage, det var forkert. Meget af det, der blev sagt, var ikke oversat korrekt. Så da jeg ligesom har været i gang med at klippe i det, så kommer der en op fra Nepal, for organisationen og sådan noget, og så sidder og ser det igennem og sådan noget, og så bare kigger på de der undertekster og siger, det er alt sammen ikke rigtigt. Og så sad jeg jo bare der, åh nej. Og så kommer der en ny oversætter på, og jeg kan bare mærke nu, altså du ved, man kan også bare sådan lige sådan, I kender ikke det der med, når man har siddet med et projekt, og man sådan, okay, vi er i rette runde, fire nu, I har købt to rette runder, og man har været lidt god af sig og sådan noget. Nu er vi bare i rette runde 4, 5, 6, 7, 8 stykker på noget, der er blevet filmet. Og det er også lige her, jeg skal sige sådan. Der gik ligesom tre måneder, fire måneder-agtigt, før at jeg gik i gang med at få lavet al postproduktionen på det, fordi det var så omfattende et projekt. Det var fuldstændig sindssygt at gå i gang med som nybegynder filmmaker. Jeg vil ikke anbefale det til nogen. Kæmpe læring, altså, men gud fader bevares, det var sindssygt. Og jeg sidder så her med en ny oversætter, der så sidder og kigger mig over skulderen. Kunden sidder på den anden side, kigger mig over skulderen, og sidder bare og, altså, nej, jeg synes ikke, den skal rykkes en frame, eller nej, det skal lige, og jeg sidder bare, og du, man er, jeg var ved at gå fuldstændig op i limningen over det projekt, og jeg var ved at, jeg var ved at gå ned med flad. Jeg tror, jeg var ved at få stress. Altså, det var dødsens, siger jeg. Punktum. Så hvordan undgår man så, at man begynder at rive hårene ud af sig selv, og undgå, at man sådan får den der voldsomme migræne, som jeg tror, de fleste af os har prøvet at have som filmmaker? Og det korte svar er mål, deadlines og en helt klar plan sammen med sin kunde. Og det kan være for jer, som er rutineret og har været igennem i lang tid, en sådan fuldstændig no shit Sherlock. Men for sådan en som mig, der sad tilbage i 2016-17 stykker og var ude i Nepal og oplevede måske mit livs største eventyr, det var ikke altså sådan no shit Sherlock for mig på det tidspunkt. Fordi jeg tænkte sådan meget, om det går jo nok. Vi forstår hinanden, og vi har jo overblik over projektet og sådan noget. Og man kan nok ikke klandre mig for at tro, at jeg ikke havde overblik over projektet eller sådan noget, men det var bare så meget vildere, end jeg nogensinde havde forestillet mig. Og med det, med den viden, vil jeg bare sige, at hvis jeg var kommet hjem fra det shoot i en måned,
og ligesom havde sorteret alt materialet dernede, som jeg jo gjorde, men at jeg så med det samme gik i gang, altså nærmest ugen efter jeg var kommet hjem, fordi jeg kan lige hilse at sige, at jeg havde lidt jetlag, og jeg blev også lidt syg, og der var mange ting. Men lige efter det, bare gå i gang med klip. Ikke udskyde det i flere måneder, fordi det bare er fuldstændig uoverskueligt. Men gå i gang med det samme. Få det ind under neglene og begynde at arbejde med det igen og sådan noget der. Og selvfølgelig også lige det der med at sørge for at få det hele oversat. Og sørge for, at den person, der oversætter det, rent faktisk har styr på sine ting. Og få vettet dem og bum bum, og der er mange ting. Men kom i gang med det samme. Og så ligesom få lagt en fuldstændig klar produktionsplan med mål og delmål i. Altså, vi ved alle sammen, at målet er, at der skal laves en dokumentar om det her materiale eller det her indhold. Det skal ligesom blive en dokumentar. Men også, hvordan fanden kommer vi derhen? Og hvordan kan vi arbejde med materialet på en måde, hvor vi ikke drukner? Fordi som jeg jo sagde tidligere i episoden, hvis man kommer hjem med 30 timer eller 40 timers interviews, der ligesom skal klippes ned, og så skal al b-rollen ligesom klippes til materialet, så det hele det ender med kun at blive 25 minutter. Det er rimelig voldsomt, og så at få ligesom sorteret det centrale fra. Og hele den nedklippeproces der, den skulle jo måske i virkeligheden have været på andre hænder. Men igen, der var ikke budget til det, og det var et rimelig sådan stramt budget, fordi det var også en velgørenhedsorganisation, så du ved, ja. Jer der er erfarne, I ved, hvordan det er. Så mål, delmål, det er pissevigtigt, men også en fast deadline. Så der er noget at arbejde efter. Fordi at når I det der med den løse faste deadline, som ikke, du ved, ja, men den er jo færdig, når den er færdig og sådan noget. Det er ganske, ganske frygteligt at arbejde under. I hvert fald for mit vedkommende. Jeg er sådan en person, som har så meget fis i kasketten og fart på, at jeg bliver nødt til at helt konkret at vide, hvornår noget det skal være done, færdigt, uploadet videre. Og ja, i virkeligheden nok også derfor, at jeg ikke laver den type dokumentar mere, fordi at det simpelthen bare blev alt for omfattende. Det tog alt for lang tid at sidde og arbejde på sådan et projekt. Jeg er meget mere sådan til at arbejde her på YouTube, hvor man filmer i noget tid, og så klipper man, og så udgiver man videre til det næste. Og det er jo en læring, som jeg kun fik ved, at jeg prøvede at lave sådan et projekt, hvor jeg sad og i mit eget ansigts fodsved og slåsede med materialet og et sprog, jeg ikke forstår, osv. osv. Så nogle helt hårde deadlines, det er noget, der virkelig bare dur. Og hvis en kunde sådan er sådan lidt vævende, behøver vi en hård deadline, sådan noget, så insister på det. Og jeg ved godt, det kan måske lyde sådan lidt voldsomt, men det er nogle gange pissevigtigt, at man bliver holdt til ilden. I hvert fald for mig. Fordi så er man sikker på, at tingene de bliver færdige. Og ved at der også er en hård deadline over for kunden på et stort projekt, det gør også, at de også bliver holdt ved ilden. Fordi organisationer, virksomheder, YouTuber, ja, kært barn har mange navne, de laver jo ikke kun det projekt sammen med dig, som du har lavet lige nu. Det projekt, som du har lavet med, lad os sige, indsæt virksomhed X, whatever, eller YouTuber X, whatever. Når I har lavet de ting, I skal lave for den person eller den virksomhed, jamen så er de jo egentlig i princippet videre, indtil du taler med dem igen. Så har de 1000 andre ting. Altså, lige det øjeblik, at du er sammen med dem, og du er ude at lave den produktion, du er ude at lave, jamen der er det det allervigtigste i verden for dem lige nu. Men det fortsætter med at være det vigtigste i verden for dig, i måske lang tid efter, at I har været på optagelse. Og der er det bare enormt vigtigt, at man sørger for at holde sig selv og kunden ved ilden på det, man har været ude at lave, så det ikke bare bliver sådan lidt noget hovsa. Ja, okay, vi skal også lige have lavet noget feedback, eller nå ja, okay, color grip. Det er super vigtigt. Og det er derfor, jeg vender tilbage til den der plan hele tiden, som man skal sørge for at lave med sin kunde. Sørg nu for at få lavet den der helt stringente plan. Og som jeg også var inde på tidligere i episoden, det kan godt være sådan lidt intimiderende, at man går ud med sådan nogle krav til kunden. Min erfaring den er, at kunder stiller jo masser af krav til den freelancer eller det produktionsselskab, de arbejder med. Men det er fuldstændig legitim at stille krav den anden vej også. Og det er noget, som jeg praktiserer rigtig meget nu her, efter at have været i gamet i en årrække. Fordi
det går sgu begge veje. Det kan godt være, at det er dem, der betaler fakturen, og så skal man bare hoppe og danse for dem. Men der bliver også nødt til at være en eller anden form for respekt. Og det er ikke bare sådan en gavebod, hvor alt kan lade sig gøre, fordi at man sender en faktura til nogen. Det er også et game, hvor man bliver nødt til at respektere hinanden og have forståelse for forskellige ting og sager. Og det kan jeg bare sådan sige, det er pissevigtigt, at man får sørg for at holde dem til ilden. Ikke? Altså sørg for, at vi alle sammen er i det sammen, selvom man jo er i det som freelancer, og det er mig, der sender fakturen. Men vi skal ligesom på en eller anden måde finde ud af at finde en balance i det, hvor den der produktionsplan, den bare bliver altså holdt hele vejen igennem, så man rent faktisk får det lavet til tiden, men at alle stadigvæk er stoked over det, man får lavet. Og her i den sidste del af episoden, der vil jeg også gerne lige sætte et par ord på, hvordan det er, at jeg eller vi her i MT-Head rent faktisk har et system, der fungerer. Og det, jeg kan sige, det er, at vi bruger et program, der hedder Trello, som er et sådan et to-do-liste projektstyringsprogram, som er gratis, hvis man bare er to eller tre gutter eller gutinder. Så kan man bare bruge det så vildt og tosset, man overhovedet har lyst til. Og så kan man selvfølgelig købe en premium-udgave, hvor man jo unlocker alle features. Men vi bruger Trello for at projektstyre. Vi bruger Google Calendar for at sørge for, at der ligesom ligger first cut, second cut og deadline på alle projekterne. Og vi også, det er også der, vi booker shoots igennem og sådan noget. Og så bruger vi Slack, som er sådan Discord for voksne, eller hvad man kalder det, Discord for professionelle. Det bruger vi med alle kunder. Så alle kunder, de ligger i ligesom Discord-kanaler. De ligger sådan bap under hinanden, hvor vi kører al kommunikation. Og det er simpelthen noget, som gør, at vi kan have den mængde udgivelser hver uge. Fordi hvis vi havde al vores kommunikation på Messenger, SMS, Snapchat, Instagram og hvad ved jeg, Telegram eller WhatsApp eller whatever. Hvis vi ligesom havde fordelt al vores kommunikation på forskellige platformer og e-mail, jamen så ville det hele kokse. Altså det ville gå fuldstændigt i lort. Så hver eneste gang, at jeg har fået et samarbejde op at køre med en kunde, så selvom de lidt modvilligt sådan tænker, okay, skal jeg til at tjekke endnu en platform i mit liv? Det har jeg virkelig ikke lyst til. Så de fleste ser lyset efter lidt tid, når vi bruger Slack, fordi at man kan bruge det sådan ret voldsomt på en fed måde. Altså, vi har ligesom på Discord, der har vi kanaler med en, der hedder planlægning, en, der hedder production, en, der hedder business og en, der hedder sludretråden, for eksempel. Hvor i sludretråden, det er bare memes og grineren historier og noget random chat. Og så ellers så ligger alt andet i en production-kanal, hvor det er fuldstændig udspecificeret med sådan nogle tråde på hver video og sådan noget. Og tråden, den passer så med det Trello-opslag, som ligger inde i Trello. Så alting er ligesom kodet sammen. Og farvekodet og sådan noget. Det er rimelig nørdet, kan jeg helt så sige. Men det er simpelthen et workflow, som vi bliver nødt til at praktisere, hvis vi skal kunne have sådan en upload-kadence her i virksomheden. Og det vil jeg sige, det vil jeg ønske, at jeg havde gjort dengang, hvor jeg lavede det her dokumentarprojekt, at tingene ikke kørte på e-mail og hey CC, og husk lige at CC, og så kommer man til at svare på en mail uden CC, og så går der koks i det, I kender det. Det er frygteligt. Så det er sådan nogle ret sådan håndgribelige måder at arbejde på. Og jeg vil sådan sige, find ud af, hvad der er, der dur med den kunde, du arbejder med. Fordi nogen kan bedst lige bare bruge WhatsApp, eller bruge SMS, eller bruge e-mail. Find ud af at få det til at du, hvis det er det, som de kun vil arbejde med. Men jeg prøver altid at få masseret Slack ind, fordi det er en gratis platform. Men selvfølgelig kan du købe premium, hvor du kan unlock en masse andre features. Men til de små setups, som vi har, bare hvor det handler om chat, og det handler om organisering, så er Slack en af de vildeste tools, du overhovedet kan bruge. Du kan også bruge Microsoft Teams, hvis du kan lide at bruge det. Det har jeg aldrig personligt selv brugt, men det har jeg også hørt er skidesmart. Der kan man også lave chatrooms og alt sådan noget. Men vi bruger Slack. Så det er sådan,
der er nogle helt klare softwareprogrammer, som er uundværlige for, at vi kan få det til at lykkes her i butikken. Og en af de selvfølgelig absolut vigtigste ting, det er at have styr på sit materiale, når man kommer hjem. Sørg for at få lavet backup, sørg for at få importeret det ordentligt, sørg for at tjekke for fejl. Og det er sådan i mit system, det hedder, der er sådan en overmappe, der hedder år, og der er der så helt tilbage til 2016-17 stykker, og så helt ind til 2024. Og så inde i hver mappe, der er der så et kundenavn for hvert år. Inde i hver af de forskellige mapper, så hvis der er nogle samarbejdere, der har kørt i flere år, jamen så følger det så bare med. Men ellers så hedder det bare kundenavn, 2024 kundenavn, og så ind i den mappe, der er der så hver shoot, det ligger så sorteret i hver mappe. Og der kører jeg år, måned, dato, og så hvilket nummer shoot det var, underscore hvilket nummer shoot, og så underscore igen, hvis der er et eller andet særligt ved det, hvis man er ude på location, så hedder den så det eller det eller det, så man altid kan finde rundt i det. Og så når jeg importerer materialet fra alle kameraer af, så får hver kamera et navn. Det kan så være FX9, FX3, FX6, FX7, inde i hver footage mappe, og så bliver alt overført dertil. Og her er det meget, meget vigtigt. Du skal ikke ændre navnene på filerne. Du skal bare importe det hele inde i mapperne, og så begynder du først at redigere ting, altså hvis du overhovedet skal det, når du kommer over i dit favoritredigeringsprogram. Du må ikke ændre filnavnene. Det er cardinal sin number one. Den skal bare følge den struktur, så det ligger kronologisk fra den måde, kameraerne skyder det på. Og her ved jeg godt, hvis du arbejder med GoPros, så kan jeg ikke hjælpe dig, fordi det er et fuldstændig hjernedød måde, de navngiver deres filer på. Men det har jeg en hel episode om, hvor jeg virkelig er gal over det. Men det er i hvert fald bare en af de allervigtigste ting. Sørg for at få sorteret materialet. Sørg for, at det spiller, så du ikke kommer ud i en situation, hvor du mangler materiale. Og her kan jeg så sige, hvis du har råd, køb en NAS. Sørg for, at den er i RAID 5 eller RAID 6, hvor materialet ligesom kan gendannes, hvis der sker et eller andet. Og så have en eller anden form for cloud backup af de færdige produktioner. Det er pissevigtigt. Men nu kan jeg sige nu sådan fuldstændig fast, at jeg kan stå 100% inden for den måde, som vi arbejder på nu. Det gør i hvert fald, at man er helt sikker på, at man har styr på sit shit, når man kommer hjem fra optagelse, uanset om det er stort eller småt. Så er der en helt klar plan for, hvordan at tingene de ligesom skal forløbe. Så jeg håber, at du har fået noget ud af det. Hvis du har nogle spørgsmål eller andre måder, du arbejder på, skriv det gerne i kommentarfeltet, så vil jeg gerne svare på det. Og ellers så tror jeg bare, at jeg vil sige tusind tak, fordi du har set eller hørt den her episode, og at vi ses på næste mandag kl. 6. Ha' det godt.